Abevej, Abevej, Abevej 64. Abevej, Abevej, Dengang, da jeg var dreng, der var... Ej, Christian, lad være med det der. Da jeg var dreng, ja, det kan jeg godt fortælle dig, der var det syngeren i hovedet. Fordi de der aber der, de er helt amok. Hvis du går ind på linket inde på YouTube, så kan du se en film med aber. Det er rigtig sjovt. Men hvis du... Ej, lad være med det der, det er så ikke sjovt. Prøv lige, stop det der. Okay, og nu så vil jeg fortælle en historie. Og min dreng, det hedder Joel, som blev mobbet. Og han blev mobbet, fordi hans hår var skaldet. Altså, han havde ikke noget hår. Det vil bare sige, at aberne... Nej, ikke noget med aber. Men det vil sige, at... Prøv at sige stille over Skovmand. Signe og Mikkel og Avelia. De var gået ud og gå en tur, og de mobbede Joel. Og Joel havde fået tæsk, fordi han var blevet mobbet. Tak for i dag. La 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 la